Johanne Louise Heiberg. Smag en gang på hendes navn. Johanne Louise Heiberg. Det er et navn med chokolade i, med nødder og krokant i. Men det er uden rosiner, for så sød var hun heller ikke. Hun kunne godt lide at bagtale folk, men det er vist meget almindeligt, når man har det job, som hun havde. Johanne Louise Heiberg var nemlig skuespiller, og hun er måske den største skuespiller, Danmark nogensinde har haft. Det er jo svært at måle, hvem der er bedst til at spille skuespil, og måske har hun kun fået lov at beholde den titel som en af Danmarks bedste skuespillere nogensinde, fordi vi ikke ved, hvordan hun egentlig lød, og hvordan hun egentlig spillede sine roller. Hun levede for så lang tid siden, at hverken biografen eller tv eller radio eller YouTube var opfundet. Vi har med andre ord ingen optagelser af hende. Vi kan dog alligevel på en lidt bagvendt måde finde ud af, hvor god hun var, og det kan vi gøre, fordi der findes en historie, der involverer en lille fætter, der siger sådan her. En gang Johanne Louise Heiberg stod på scenen på Det Kongelige Teater foran en propfyldt sal og fremførte en rolle, kom der en kat spacerende ind på scenen. Nok så frejligt. Der var ingen, der vidste, hvor den kom fra. Men katten kan sandelig ikke have været bange af sig, for den satte sig roligt midt på scenen, og så kiggede den ud over publikum, og så kiggede den op på Johanne Louise Heiberg, og så kiggede den ud over publikum igen, og hele tiden missede den med øjnene i det skarpe projektørlys. Man skulle tro, at forestillingen nu blev afbrudt, og man gik i gang med at forsøge at fange dyret, men det skete ikke. Folk tog ligesom ikke notits af katten. De var faktisk lidt ligeglade med. Episoden fandt sted i 1848 midt i skuespillet Nino. Og det siger vel en del om, hvordan Johanne Louise Heiberg var i stand til at suge opmærksomhed til sig. Hun levede sig så meget ind i rollen, at alle blandt publikum, ung som gammel, kvinde som mand, sad med åben mund og polypper og så på hende, uanset hvor mange dyr, der så måtte forvilde sig ind på scenen. Det endte jo med, at katten luskede ud igen, og siden så man ikke mere til den. Johanne Louise Heiberg var gift med en mand, der også var ansat ved teateret, så de havde jo nok at snakke om. Han var dog ikke skuespiller, han skrev skuespil. De var et festligt ægtepar, Johanne Louise og hendes mand, og de holdt mange middagsselskaber, hvor tjenestefolk serverede lækker mad for de fine gæster. Man fristede baroness med en krebinette mere. Udover biskopper og baroner og pengemænd, blev der indimellem også lempet en kunstner med i selskabet, og det kunne for eksempel være H.C. Andersen, eventyrdigteren. Kunne man friste her digteren med en krebinette? Nå, nu er det vel ikke for meget peber i dem. Jeg tåler ikke så godt peber. Her digteren behøver ikke bekymre sig. Krebinetterne er helt normale, i modsætning til dem. Mange af mændene blev lidt forelskede i Johanne Louise Heiberg, fordi hun var så smuk og havde udstråling som et større kraftværk, selvom hun blot var en spinkel kvinde. Åh, hun havde de flotteste blå øjne, havde hun, og de så mørke ud, når man så dem nede fra tilskuerpladserne. Det fortæller folk, der var så heldige at opleve hende live. Hendes hår var mørkt, og hun havde ofte arrangeret det sådan, at det slog en lille elegant krølle foran hvert øre, ligesom et komma. Men hun var også god til at lytte, sagde folk. Måske fordi hun gik og satte kommaer i det, folk sagde til hende. Men selvom hun havde succes, Johanne Louise Heiberg, var der alligevel noget, der plagede hende. Hun var ikke sådan helt ind i knoglerne lykkelig, og det kan skyldes, at hun havde haft en svær barndom. Hun havde mange søskende, og de havde været ret fattige. Forældrene kom fra Tyskland, og børnene lærte først ret sent at tale et bare nogenlunde ordentligt dansk. Og det var måske denne lidt svære barndom, der gjorde, at hun indimellem bagtalte folk og brugte tavlige knep mod dem, for hun var inderst inde usikker. Måske følte hun sig aldrig helt hjemme i den nye, fine verden. Det er ikke for at undskylde hende. Man skal selvfølgelig opføre sig pænt, men det hørte med til historien, synes jeg. Johanne Louise Heiberg boede de første år af sit liv på Nørrebro.
I dag er Nørrebro jo sådan set et ret fint sted med caféer og christianercykler, der koster en halv bondegård, og gågader og busbaner, og fint skal det være. Men dengang, i de gode gamle dage, var det altså ikke ualmindeligt, at såvel børn som voksne på Nørrebro måtte gå sultne i seng. Og det var heller ikke ualmindeligt, at de skulle helt ned i baggården for at komme på lokum, for det havde man ikke i lejligheden. Så de var altså fattige, Johanne Louises familie, og det hele var lidt svært for dem, men så er det heller ikke værre. De havde mange gode venner i familien, hvilket sikkert også skyldtes, at moren på et tidspunkt havde en pølsebod oppe på bakken. Ja, den bakken, deroppe, hvor der er karuseller og hurlumhej og dådyr lige udenfor i skoven. Og det var nogle af disse venner af familien, der opdagede, at den lille bitte pige, Johanne Louise, som man blot kaldte Hanne i familien, var ualmindelig god til at danse, og så gav de sig til at undervise hende i dans. Da de ikke kunne lære hende mere, søgte Johanne Louise optagelse på balletskolen, den kongelige danske balletskole, der dengang lå i Hofteater, nemlig derinde, hvor der i dag er teatermuseum. Og hun blev optaget, for lærerne kunne godt se, at her var en tøs, der havde et kæmpe talent. Og gradvist gik hun så over til at spille skuespil, og til sidst var hun en diva. Det er sådan en slags dronning i underholdningsindustrien, som godt selv er klar over, at det er det, hun er. En slags dronning. Som vi husker, var der hverken biografer eller fjernsyn eller YouTube i gamle dage, så hvis folk ville underholde som aften, så måtte de i teateret. Og det gjorde jo teater til en kæmpe forretning, og det gjorde de mest populære teaterskuespillere til kæmpe stjerner. Det skete engang en sen aften, at Johanne Louise Heiberg skulle hjem fra det kongelige teater inde på Kongens Nytorv. Hun havde gengjort det skide godt, og folk var helt ude af sig selv at lykke over den store skuespillerinde. Mange mennesker ventede på hende ved skuespillerudgangen for at få et glimt af hende og en autograf måske. Jeg tror, hun kommer nu. Nej, hvor ser hun yndig ud. Fru Heiberg, de ser yndig ud. Og så kom hun ud, og folk jublede. Hun hilste venligt på folk. Aften, god aften, og tak skal I have, sagde hun. Og så satte hun sig ind i en hestevogn for at blive kørt hjem. Men folk var ikke bare glade. De var så ellevilde af begejstring, at hovedet var ved at eksplodere på dem, så de spændte hesten fra hestevognen, og så trak de selv afsted med den, altså med vognen. De ville ikke bortføre hende, de ville bare køre hende hjem, så det gjorde de. Det var for at vise hende ære. De vidste, at hun boede på Christianshavn, og inde i vognen sad Johanne Louise Heiberg og vinkede og grinede. Hun har sikkert nydt det, sådan at blive trukket gennem gaderne af folket, men mon ikke også, hun har syntes. Det var lidt underligt. Fyreaften, mand. Vi er færdige, guffe. Jeg kommer lige ind til dig. Bare tag en slapper. Æg. Hey. Det smager sgu godt. Guffe, må jeg ikke få den sidste? Nej. Mm-mm. Der er den her. Hvad siger du? Jeg siger, så er ikke mere. Og så skal det gå. Høj, for du latterlig, mand. Det skal sgu helt være.